The happiest place on Earth is Denmark. Yes, always happy. Men når vi danskere år efter år kåres som verdens lykkeligste folk, hvorfor er det så, at vi har så lidt overskud til hinanden? Det skal der laves om på. Jeg hedder Lars A.P. Jeg vil gøre danskerne til verdens flinkeste folk. Lars A.P. er manden bag bevægelsen Fucking Flink. Han har tidligere optrådt blandt andet som p-vagt og uddelt flinkebøder for gode parkeringer. Ja, det er en flot parkering. Og det er nå, flot parkering, og så får jeg en hund. Fucking Flink har sendt testpersoner ud forskellige steder i Danmark for at tjekke, hvordan det står til med overskuddet. Lars A.P. ser optagelserne for første gang. Man har tabt sine appelsiner. Det er sgu sådan lidt noget rod. Der er en person, som tydeligvis har problemer eller har brug for hjælp her. Og de andre mennesker, de gør, hvad de kan for bare at gå forbi, nærmest uden at lægge mærke til det. Der ville det jo være fedt, hvis man så sagde sådan, hov, det kan jeg da lige hjælpe med, jeg skal bare lige stoppe op og så tage en af hendes appelsiner, og så har jeg hjulpet hende videre. Fodgængovergang, vi skal over, og hun er ovenikøbet på vej ud. Klassisk situation, jeg oplever dem dagligt, ovenikøbet med små børn. Det er alligevel rimelig meget, at de ikke engang reagerer, når hun siger, excuse me. Det er bare ikke helt godt nok. Overskudsekspertens dom er klar. Det står helt galt til med overskuddet i Danmark. Der er ingen tid at spille. Prøv at høre. Jeg har fundet ud af, at Valby er Danmarks mest underskudsagtige by. Det må jeg simpelthen ud og hjælpe. Det gør jeg nu. Men Lars A.P. skal ikke regne med en varm velkomst fra borgerne i Valby. Jeg mener absolut ikke, vi har brug for nogen overskudsekspert her. Vi kan sagtens klare os selv. En mand, en mission. Vi har ikke brug for hjælp her. Ved det i løbet af de næste 6 uger lykkedes Lars A.P. at gøre danskerne fucking flinke og sikre dem titlen. Ikke blot som verdens lykkeligste, men også som den nation med mest overskud til hinanden.